Hvad skete der? Hvad skete der? Jeg var væk 5 minutter. Hvad skete der? Hvad skete der? Nu ser huset sådan ud. Hænder vasket i toilettet, fordi håndvasken var optaget. Tandpasta oven på maden, bare for at se, hvordan det smagte. Hvad skete der? Hvad skete der? Jeg var væk 5 minutter. Hvad skete der? Hvad skete der? Nu ser huset sådan ud. Rosiner gemt i fars sko. Havregryn ligger, hvor vi skal sove. En bid taget af 6 boller på et fad, og ingen ved, hvordan det gik så galt. Hvad skete der? Hvad skete der? Jeg var væk 5 minutter. Hvad skete der? Hvad skete der? Nu ser huset sådan ud. Tandpasta sidder på fjernbetjeningen. Underbukser hænger på hunden igen. En ske står fast i blomsterpotten, og jeg tør næsten ikke se det næste rum. 5 minutter. 5 minutter. Det var kun 5 minutter. 5 minutter. 5 minutter. 5 minutter. Hvad er der sket her? Hvad skete der? Jeg var væk 5 minutter. Hvad skete der? Hvad skete der? Nu ser huset sådan ud. Hvad skete der? Hvad skete der? Finder jeg nok aldrig ud af. Hvad skete der? Hvad skete der? Mon det sker igen i morgen.